ser jeg virkelig så lækker ud? Yes, you do. Struggler du altid med at tage billeder af dig selv, hvor du tænker, sådan der ser jeg jo bare slet ikke ud. Du gør ting forkert. Kameraet, der forvrænger dit ansigt, lyset, der falder forkert. Positionen nu viser jeg dig, hvordan du gør det rigtigt, så du selv kan se, hvor smuk du i virkeligheden er. Step 1. Find et lokale, der ligesom matcher din aesthetic. Step 2. Sørg for, at det er en pæn og rydelig baggrund. Step 3. Sørg for, at der er det rigtige lys. Ikke sol fra siden, og ikke sol bagfra. Indirekte lys. Helt perfekt. Sæt din telefon på film, sæt en god sang på, dans løs, til screenshots bagefter. Watch me, dude. Du får minimum 20-30 billeder, som du elsker af dig selv, og du sådan